Ved produktskift er det praktisk at have alt inden for rækkevidde. Hvis posen er tømbar, tømmes posens indhold i toilettet, før produktet skiftes. Få borgeren til at stå op eller sidde ned under produktskiftet. Lad ikke borgeren ligge ned, da stomien som oftest ændrer fason og størrelse i siddende og stående stilling. Hver gang klæberen skiftes, skal du rengøre huden omkring stomien for at holde huden sund og sikre et godt underlag til vedhæftning af klæberen. Vask huden ren med vand. Brug aldrig sæbe eller andre rensemidler. Hvis der er klæberester på huden omkring stomien, så lad dem sidde og undgå at skrubbe på huden. Dup huden helt tør med non-woven gaze eller vatrondeller. Hvis der er hårvækst, hvor klæberen skal hæfte, fjernes hårene for at undgå betændelse i hårsækkene. Klip med saks eller fjern hårvækst med ladyshaver eller barbermaskine. Brug aldrig en shaver. Huden er nu ren og tør, og det nye produkt kan påsættes.